Can the damn say I'll be done here? Fem hundrede ener, mens vi gør vores ting. Du troede, du var slem, men du har ikke set os, når vi ruller ud i denim. Vrangler lige vej, så lige på min røv. Kom bare tusser, vi skal ikke være flau. Nede på madrassen kan vi godt blive grav. Denim drengene er ikke for sjov. Kom ind ad gangen, I skal nok få lov.